Knip nu for helvede. Hvor er det sjovt. Kom her med lys. Skal du om på den anden side af mig? Hun ligger over en pind. Prøv lys direkte på dem. Ja, sådan er det jo bedre. Så knip dog for helvede. Prøv at se, hvor han puster. Fuck. Okay, nu går der ikke bange. Hold nu kæft. Han kan ikke komme, det svin. Hold du kæft, det siger man sgu da aldrig det her. Knipper. Fuck de shit. Han vælter. Nej, se pikkene. De forsvinder ind i busken. Ikke grine, så forsvinder ind i busken. Han skubber hende bare ind. Ikke ham. Tænk, hvis de to mænd. Ja, det er lort. Ikke hvad der siger her. Hvad er der ting, der kommer i videoen? Det smider det. Hvad hedder det? Facebook eller et eller andet. De forsvinder bare længere og længere. Jeg skal knæppe min have. Skal du huske de der random wankers? Det er en hæk, du kan se. Ja, okay, vi kan ikke se særlig meget mere. Jeg tror, han har fået sin udløsning. Fuck, hvor er det sjovt. Du råbte alle sine booster. Nu kan vi Fuck, han booster han. Ja, så er I færdige nu. Så må du kraftedeme med deep throat ham. Ja, okay. Jeg tror, vi siger, det er fint nu. Ja, det tror jeg. Hvor meget I skulle have?